Tag nu bare den første. Tag den nu bare, Cecilie. Lad mig være så svært med beslutningerne. Kig på, at få det overstået. Yes. Jo, men så tag den første. Kom så bare for helvede. Kig på den første. Filmer du? Nej. Bitch. Ej, det var langsomt. Hvor hurtigt. Kom nu bare. Ja, vi venter på dig, Cecilie. Du skal starte. Skal vi starte? Kan vi ikke... Tid, der er l'école. Det er sådan, vi løber. Jamen, du siger, alle er kolde. Jamen, À l'école, fordi der er A foran på helvede. Og tror jeg siger à l'école. Hvis der stod E, ville jeg sige à l'école, ikke? Men der står A, så nu siger jeg à l'école. Du siger tu vas l'école. Du springer A'et over. Hvad siger jeg? Først så siger pigen, bonjour. Så siger drengen, bonjour. Tu t'appelles comment, bitch? Malle, vi er ikke klar. Jeg kommer dem med for helvede. Dus. Nej. Jamen, det går. Og nu tager jeg kraften over. Jeg gider ikke. Nej, kom så. Nu har vi den. Så lad os lige